Velkommen til Baghaven med Bobo og Char to the Lay. Tænd op for dit smøg og fjern det unødvendige støj. For hvad der bliver sagt i baghaven, det bliver i baghaven. Er du en sukker for det normative, og svømmer du altid med strømmen? Skal du slukke nu, for ellers knuser vi drømmen. Hej, og velkommen til Baghave Bitches. Mit navn er Char to the Lay, og ved siden af mig har jeg Bobo. Og i dag har vi vores allerførste live video podcast. Og det er lidt interessant. Det må jeg sige. Ja. Ja. Og lidt sjovt at se os selv på video egentlig, men også prøve noget helt nyt. Jeg tror også, vores seere måske, skulle jeg til at sige, det er jo ikke seere, nu bliver det seere, men Ja. vores lytter måske har tænkt, hvordan ser de egentlig ud? Altså, Fuldstændig rigtigt. så det er måske også noget nyt for vores lytter, Ja. som nu bliver til seere. Ja. Ikke? Så ja, Jo, nu får de ansigt på i hvert fald, fuldstændig. og egentlig ser vores baghave. Ja. Altså det her, vi har siddet, Ja. og Så det er ikke for sjovt, når vi har sagt, at vi sidder i en baghave, og derfor hedder vi Baghave Bitches. Ja. Så det er helt reelt faktisk. Og det er nok også derfor, at nogle af os sidder med lidt overtøj, for jeg synes, det er lidt koldt, og Charles, hun har så valgt lige nu indtil videre at have en blæser på, men jeg kan fortælle jer så meget, at hun har en uldfrakke. Jeg har min uldfrakke Ja. over. Jeg tror bare, at det her med, at sådan, hey, nu skal der ske noget nyt, og nu skal vi være på video, så tror jeg simpelthen, jeg fik lige varmen lidt. Jeg tænkte, ej. Ja. Og Det jeg bliver blev bare spændende. kold Jeg blev spændt. som en isdronning, eller hvad? Ja. Fedt. Jamen super. Jamen, jamen, så er rollerne fordelt. Ja, ikke? Jo. Jo. Ja. Og så kan man jo sige, at det er jo vores første både podcast med video nu også, men også vores første gang, vi er på i noget tid faktisk. Ja, det er rigtigt. Vi har haft en længere pause, kan man sige. Ja. Jeg var faktisk inde og tjekke, at sidst vi havde en podcast, det var i juni 23. Ja, ved du hvad? Så det er lidt over et år siden, Ja. at vi har snakket, og I har lyttet til os, og nu ser på os. De må have savnet os. Det tænker jeg. Har I ikke savnet? Så jeg regner stærkt med, Ja. at det her, det går totalt viralt. Jeg ved ikke med dig, men det tror jeg på. Ej, hvor er hun sød. Du er sød. Altså, ja. Så langt er jeg ikke kommet endnu, om det går viralt eller ej. Men jeg synes bare, det er en anden måde at komme ud med budskabet på. Enig. Og egentlig også måske rart for vores lyttere, som både fortsat gerne må være lyttere, men også ser. Egentlig også ser, hvem vi er. Ja. Og måske også et eller andet statement om, at man står ved det, vi taler om. Ja. Fordi det kan være nemt at skjule sig bag en stemme. Enig. Så jeg synes, der er nogle store skridt i det her. Det er det også. Der, Ja. Jeg er enig. og jeg synes jo, nu når vi sådan snakker om det her med, hvad måske vores lytter har tænkt på, hvordan vi så ud, eller hvor vi sad henne og sådan noget, så tænker jeg, så går det rigtig, rigtig, rigtig godt i tråd med vores emne i dag. Ja. Ja, vi har Kan jo du ikke fortælle, hvorfor du tænker det? Det er fordi, jeg tænker, at i dag er vores emne, at man kan sige, at det er et stort emne, men det indbefatter i hvert fald 3 begreber. Det ene er fordom, det andet er forforståelse, og det sidste er forudindtagethed. Og jeg tænker måske, nogle af vores lytter måske har haft nogle enten fordom, eller en forforståelse, eller en forudindtagethed på, hvordan vi så ud, eller hvor vi sad henne. Ja. Så jeg synes, emnet giver rigtig god mening, i forhold til, at enten så brister vi nogle illusioner, eller nogle fordomme, eller en forforståelse, eller en forudindtagethed, og ellers så kan det også godt være, at vi måske lever op til, at vores lytter tænkte, der var bag de stemmer. Det er fuldstændig rigtigt. Men jeg tænker faktisk, fordi at når I ser og lytter,
åbner for vores podcast, så tænker jeg umiddelbart, at de også tænker, hvad fanden er det for en titel? Fordi titlen på den her podcast hedder, jeg synes det er grimt ord. Har du tænkt dig at fortælle, hvad titlen er? Det bliver man jo nødt til, fordi de har jo allerede læst det. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Ej, de er så skarpe. Okay. Det er jo derfor, man trykker ind. Men der er også gået et år, ikke? Bare lige over med mig. Jamen, det er rigtigt. Jo, det har du ret i. Men hvorfor fanden hedder en podcast episode efter et år plastikperker? Ja, det har du ret i. Jamen, det har du da ret i. Ja. Fordi at, nu snakker du om fine begreber som fordomme, forudindtagethed eller forforståelser, men titlen på den her podcast er et utroligt grimt og nedsættende ord. Ja, ikke? Jo. Og så tænker jeg bare, hvorfor kalde en podcast episode plastikperker? Jeg synes da godt, at vi kan fortælle, at vi fik en fortælling på, at der var en, der blev hvad man skal sige, i hvert fald blev mødt af en samtale, eller var i en samtale, hvor det her begreb kom til udtryk, og så kan vi jo godt fremstå, som vi er. Vi er jo på nogle punkter lidt uvidende på sådan nogle begreber. Ja. Jeg kendte det i hvert fald ikke. Jeg gjorde det heller ikke. Og så er vi jo, som vi er. Vi bliver jo nysgerrige på, hvad fuck betyder det? Ja. Og så tænker jeg bare, hold da op, det er da godt nok noget hjemmebrygget lort, der bliver ført i der. Men det der så... Ja. Eller slang. Ja, altså et eller andet i hvert fald. Hjemmebrygge af en eller anden art. Og så synes jeg faktisk bare, at det var lidt syret for mig i hvert fald. Da jeg bad dig om at sige, hey, gider du lige at google? Ja. Eller slå det her ord op? Ja. Og der må jeg sgu ærlig indrømme, der havde jeg regnet med, at du havde sagt, det kan jeg ikke slå op nogen steder. Ja. Og så tager du bare røven på mig og siger, jamen der er altså en definition i den danske ordbog. Ja. Og der må jeg ærlig indrømme, der blev jeg faktisk en lille smule paf. Fordi jeg tænker, hvis det skal jo siges, vi er i en baghave, og der er nogen, der spiller fodbold ude på den anden side. Så hvis I lige hørte et eller andet sådan brag, så var det en fodbold, som lige ramte. Super. Ja, ved du hvad? Alt kan ske i baghaven. Hvor fuck var jeg nået? Jo, nej. Du var nået til, at vi havde fundet den i den danske ordbog. Ja. Og blev overrasket over. Ja, fordi altså, så synes jeg da bare, så er vi da, er det ikke noget med, når man kommer i den danske ordbog, så er det også blevet blåstemplet som, at det er et begreb, man kan bruge. Jo, det tænker jeg. Det er i hvert fald det, jeg ved jo, at der er altid den der, hey, de nye ord for 2024, 2023. Så laver man jo sådan en oversigt over, hey, ligesom efter coronapandemien, ikke? Der blev også lavet en masse, corona for eksempel, blev jo også et ord, ikke? Ja. Så der sidder jo nogen i en komité et sted, og godkender, hvilke ord, der skal med i den danske ordbog. Ja. Ikke? Så der er jo siddet nogen i en cirkel og tænkt, den tager vi. Den dipser vi simpelthen. Den dipser vi, fordi det bliver anvendt. Det må åbenbart blive anvendt på en måde, hvorpå at den bliver så valid, til at den kan være i den danske ordbog. Ja, og det vilde var, at du sagde, at den faktisk havde eksisteret siden. Jamen, de referencer, der var inde på den danske ordbog, var fra 2012. Shit, vi er og det er altså 12 år siden. Vi er bagud. Ja. Jeg ved ikke, jeg tillader mig faktisk at sige, at jeg synes, det er kompliment, at vi er bagud på det på. Fordi at spøj til side, når vi nu lige om lidt sådan skal snakke om altså en fordom. Ja. Og hvilken konsekvens en fordom kan have, eller hvad en forforståelse er, som ligger meget i det hermeneutiske. Det forklarer du bare senere. Ja, det kunne. Og en forudindtagethed. Så synes jeg bare, det er vildt at tænke på. At vi kan jo lige, jeg kan lige læse op og fortælle, hvad den danske ordbog siger om begrebet. Ja, fordi det kunne jo være, altså jeg håber, eller jeg ved det ikke. Nej. Der er nok nogen som os, der tænker, hvad er det for et begreb? Eller hvad er det for et ord? Det håber jeg fandme. Eller, det håber jeg. Det håber jeg da også. Det håber jeg. Hold da kæft, mand. Fordi ellers så, ingen kommentar på det på. Nej. Det håber jeg bare. I får definitionen i hvert fald. Vi får definitionen. Det er plastikperker, og det er definitionen i den danske ordbog. Den lyder sådan her. En etnisk dansker, der forsøger at efterligne dansker af anden etnisk baggrund med sin tale, udseende, opførsel
og så videre. Mm-hmm. Og det er som udgangspunkt, det er noget, der er uformelt og nedsættende. Ja, okay. Det er definitionen. Altså, det er noget, der er uformelt, men det er også nedsættende. Ja. Og vi har valgt at sige, at det er et ord, som vi gerne vil blåstemple herhjemme, ja. Så vi kan bruge det. Ja. Ja, altså, jeg bliver lidt tavs, fordi at, som jeg sagde til Bobo tidligere, så synes jeg, at det er utrolig nedværdigende, at vi egentlig er med til, som du også siger nu her, at legalisere et ord ved egentlig at blåstemple det i den danske ordbog. Fordi vi snakkede også om det her med, jamen sproget er med til at skabe vores verden og vores samfund. Ja. Så i at vi også siger, jamen det er okay, det er et officielt ord, som bliver anvendt inden for det danske sprog. Så tænker jeg også bare, at så er vi med til at skabe, at det er i orden egentlig at anvende det ord. Altså det bliver sådan, bliver usmageligt, synes jeg. Ja. Fordi så er der rigtig mange andre nedsættende ord, som jo også er en del af den danske ordbog, som også afstedkommer af fordomme, sjovt nok. Ikke? Men jeg synes bare, at som vi har snakket om, det er jo hver en samtale egentlig at tage om, hvorvidt det er noget, som skal blive ved, eller som skal have det blåstempel. Altså det er jo... Jeg er enig med dig i, at det er, jeg kan godt forstå, at det bliver et par, men jeg synes, det er lige så relevant at tænke over, at dem, der anvender udtrykket, og er bevidste om det, er bevidste om betydningen. Fordi jeg synes, i dag bruger man mange udtryk, det er rigtigt. Hvor man faktisk egentlig ikke sådan helt får tænkt over, hvad betyder ordet egentlig. Ja. Og det kan skyldes, at der er en trend, eller et eller andet med, at man bruger nogle udtryk, og det er okay at bruge. Ligesom vi snakker om det her med, at det er allemands eje, og det er næsten lige meget, hvilken alder. Det kan være helt ned til 6-7 års alder, eller 8-9 års alder, og så op til, you name it, at man bruger ordet, jeg føler mig også så stresset. Ja. Og hvor vi havde den her snak om, at folk, der faktisk reelt set bliver ramt af stress, det er jo en diagnose, som ikke er særlig morsom, eller på nogen som helst måde. Noget, som det er noget svært noget at gå igennem. Ja. Men det bliver brugt og anvendt, det begreb. Jamen, jeg er stresset. Ja. Sådan meget henkastet, synes jeg. Ja. Så for mig er det i hvert fald vigtigt, for der findes rigtig mange nedsættende ord i den danske ordbog. Det gør der. Det her, det er jo bare en mere, kan man sige. Ja. Men at vi simpelthen herhjemme er bevidste om, at når vi anvender et begreb eller et ord, at vi har en tydelig klarhed om, hvad betyder det egentlig? Hvad er det, jeg siger til et andet menneske? Fordi den historie, som vi fik, det var jo mellem nogle unge mennesker, som faktisk vil italesætte eller tale om noget, som noget så uskyldigt som en dreng på 8 år. Ja. Og hvor man bare kan sige, men den person, det tænkte personen over, det var nedsættende. Eller det var noget, som måske kunne være stødende. Ja. Eller kunne være sådan hårdt for den anden at høre på. Ja. Men når man ikke tænker over ordets betydning, så bliver der også en henkastethed i det. Ja. Og så bliver vi bare sådan lidt, jeg mente det jo ikke, eller det var jo ikke sådan. Ej, tag det nu roligt. Altså, vi går bare ind og negligerer, eventuelt tillader man at sige, den skade, man har gjort, eller den kedsomhed, man har skabt måske. Ja. Eller skabt en på en eller anden måde en uro hos den anden om, at skal jeg til at finde ud af, om det er det eller ikke det. Ja. Og især hvis personen, som anvender det, faktisk slet ikke selv har tænkt over betydningen af det. Ja. Men er meget hurtig til, og det er der rigtig mange mennesker, der er, hurtigt til at sige, rolig nu, det var jo ikke sådan, men musse træk vejret. Det er jo ikke, og ikke kun ungdommen, det er jo alle mennesker. Det er alle mennesker. Alle mennesker. Det er alle mennesker. Ja. Og det synes jeg er bekymrende. Jeg synes nemlig, du har en pointe i, at man negligerer
Og ved, at man faktisk anvender begreber eller ord, som egentlig man ikke har forstået sådan helt betydningen af, så nedtoner man også for eksempel stressramte, hvilken betydning det egentlig har, hvilke fatale konsekvenser det kan have for et menneske at blive ramt med stress. Ja. Eller hvilke fatale konsekvenser det kan have at blive kaldt plastikplakker. Ja. Fordi nu undersøgte vi jo nemlig, vi var jo lige sådan om, hvad betyder en fordom? Ja. Eller hvad betyder forforståelse? Eller skal jeg lige læse det op? Eller? Ja, jeg synes nemlig, du lige skal læse op. Og det er igen den danske ordbog. Ligesom også, at vi også lige må, fordi vi var faktisk også sådan lidt, hvad er forskellen? Fordi vi synes, de her 3 begreber, de ligesom, altså, er det bare synonymer for det samme, smelter de sammen, og samtidig lidt stolt over, at vi har faktisk 3 forskellige begreber. Ja. Og for at det danske sprog ikke bare forsvinder over i sådan noget som plastikperker, så synes jeg, det er rart at holde nogle af de her ord, ikke i ave, men i hvert fald lige sige, hey, hvad betyder de? Ja. Og hvordan anvender vi den? Lige præcis. Men hvis jeg tog mine noter korrekt, da du læste det op, så forstod jeg det som, og det her, det er taget fra den store danske. Den store danske, ja. Der stod der det her med, at fordomme, det er som udgangspunkt noget negativt. Ja. Og det er antagelser om et fænomen eller en gruppe, og det er i et bestemt lys, at man ser på de her. Ja. Og det er knyttet til køn, race, etnicitet, alder, seksualitet og handicap. Ja. Og en fordom, det har det med, at det tjener ofte at fastholde et etableret magtsystem. Konsekvensen ved det her, jeg lige har læst op, det er, at man er med til at give den her nedsat selvværdsfølelse, og at man på den måde også er med til, at nogle mennesker faktisk lever op til den her fordom. Ja. Fordi man fastholder. Det er sådan lidt fordomme. Ja. Forforståelse, som jeg sagde tidligere, kommer fra den hermeneutiske tilgang. Var det ikke forforståelse, eller hvad? Jo, forforståelse er det, jeg er gået til. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hørte, du sagde fordomme. Nå, nej, vi går videre til forforståelse. Godt. Så er det sådan, at det er, og det var så sjovt, da du sagde det, så tænkte jeg, hvad er forskellen på? Det er en forudgået forståelse for noget. Godt så. Og det er, at for at forstå noget, skal vi have en forståelse. Det er spændende, det her. Det er det nemlig. Og det er noget, som er historisk betinget. Ja. Derfor kan man aldrig være objektiv eller neutral i sin forforståelse. Ja. Og grund til, at jeg synes, det er vigtigt, at man læser det op, det er egentlig for, at man forstår egentlig sin egen forforståelse for noget. Ja. At når man så begynder at sige, altså det der med den der objektivitet og neutralitet, den er ikke eksisterende. Ja. Og den bevidsthed, synes jeg, man skal have. Ja. Fordi man må godt mene og synes, det man nu gør engang. Ja. Men det vil være en fornem, hvad man skal sige, indstilling at have, at man lige dykker ned i og siger, hvorfor har jeg den så? Og hvad er den betinget af, og hvad ligger der i den? Præcis. Det sidste, det var den der forudindtagethed. Ja. Det betyder, at man på forhånd har dannet sig en mening, og derfor ikke kan give en uvildig bedømmelse. Og det skal lige siges, at forudindtagethed, altså synonymen for den, det er fordom. Fordomsfuld. Okay, ved du hvad? Så det er lidt brødre og søstre kysser hinanden, ikke? Ja, de kysser lidt hinanden. Men jeg synes faktisk, som du siger, den i midten forforståelse, ikke? Ja. Jeg synes, den bliver interessant, måske fordi, at den bliver lidt mere filosofisk. Altså, det her med, at vi er noget kvæg vores historie og vores kontekst, ikke? Altså, vi er noget kvæg det samfund, vi egentlig lever. Ja. Så de forståelser, du har, er kommet af noget. Ja. Er kommet af, at vi lever i år 2024. Lidt som du nogle gange har sagt, hey, det handler om tid. Alt er tid. Ja. Alt tid, handler sted og rum. Ja, lige præcis. Det hele er baseret på netop det. Og hvor jeg netop synes, at det er ret interessant, også fordi, at det netop betyder, at du er bare ikke som menneske objektiv eller neutral. Ja. Uagtet. Så det kan godt være, at man har en må jeg sige, jeg har jo selv stået nogle gange, hvor jeg tænkte sådan, ved du hvad, det har jeg faktisk ikke rigtig nogen holdning til. Det tror jeg måske også, at andre har oplevet, at ved du hvad, det har jeg faktisk ikke nogen holdning til. Men
men bare, hvor jeg vil sige, du er fuld af lort. Selvfølgelig har du en holdning til det. Du har bare ikke tænkt over det måske nu. Men du har en holdning, fordi du har allerede dannet en forforståelse. Så kan man så sige, hvis det er, at man ikke har viden om et emne. Ikke? For eksempel, vi ved ikke, hvad plastikperker egentlig betyder. Så vi kunne ikke danne nogen, nu siger jeg, holdning eller fordom omkring det begreb eller det ords betydning. Ikke desto mindre, når vi så får en forståelse af, hvad er det egentlig, så er det, vi danner en holdning til det. Ja. Og så har I den forforståelse tænkt, jamen, det tror jeg vist godt, jeg vægter herover. Jeg synes måske ikke helt, det er helt fint i kanten. Jeg synes, det er nedsættende, jeg synes, det er grimt, og jeg synes, det er med til at fastholde nogle utrolig grimme stereotyper om mennesker. Og så er der andre, der vil sige, jamen, ikke? Jeg synes egentlig, det er fint nok, fordi det er jo meget godt til egentlig at beskrive, hvad det er, der sker, når man ser en etnisk dansk person, som går rundt og siger Wallah for eksempel, eller snakker med en accent, som er arabisk, eller pakistansk, eller whatever, et eller andet i den dur, ikke? Og så klæder sig. Altså, og det er igen det, fordi at, nu er det bare for at sige, deri, så synes jeg jo egentlig, at man kan ikke være foruden en holdning. Altså, du kan ikke være foruden egentlig at sige, jamen, jeg har måske egentlig en fornemmelse af, hvad jeg synes om noget, fordi jeg har en forforståelse, men man kan ikke som partout være neutral. Så er det fordi, man kan sige, at det har jeg ikke lyst til at dele. Men der er ikke noget men. Jeg tænker, at jeg tror, at for at man på en eller anden måde skal forstå det, du siger med, at vi kan ikke være for uden fordom. Vi kan måske ikke være for uden en forforståelse. Vi kan ikke være for uden en forudindtagethed. Fordi det er det lede liv, der gør, at vi skaber nogle holdninger og meninger til noget. For mig at se, så synes jeg bare, når de her begreber, eller de her tilgange, man kan have i livet, bliver statiske, og bliver så fastlåste, så deterministisk i sin egen forståelse, at man slet ikke vil rokke på noget, så synes jeg bare, at den fastlåsthed kan skabe mere skade, end hvad godt er. Ikke desto mindre siger jeg ikke, at man ikke kan have et ståsted og sige, sådan har jeg det. Men bevidstheden om, hvorfor man har det, det er den, jeg appellerer til. Jeg synes, det er den, der er vigtig for mig. At hvis man synes, at når man bruger ordet plastikperker, og man faktisk er bevidst om, at det er nedsættende, og på en sådan uformel måde, men det er stadigvæk nedsættende, så synes jeg, at man skal ogne det. Altså det vil sige, at man skal vedkende ved sig selv, at man faktisk taler med et andet menneske, hvor man et eller andet sted siger noget, som er nedsættende. Det jeg kan få altså jeg kan tabe sutten på det, det er, hvis det er menneske, der bruger begrebet, faktisk bagefter siger, det var ikke sådan men, jeg slet ikke, altså, som jeg også sagde før, altså det er der, hvor jeg tænker, IQ'en daler. Så voldsomt, at jeg bare tænker, men du er snot dum. Fordi så kan jeg slet ikke have respekt for, at hvis der er nogen, der gerne vil bruge nogle begreber, som kan være nedsættende, eller have en holdning til noget, eller en fordom om noget, jamen så appellerer jeg bare til, vil det være, få lige den der IQ op over i hvert fald 65. Fordi ellers, så taber de i hvert fald sådan en som mig. Jeg gider simpelthen ikke at lægge øre til, at jeg skal sidde og forklare en eller anden, at det du siger, det er faktisk nedsættende. Hvis det skulle være i et læringsrum, fair nok. Altså hvis personen lige var nysgerrig og siger, du mener sådan i din private tid? Jamen, eller sådan... Nej, jeg mener faktisk, at hvis der er en, der virkelig siger, jeg skulle bruge det her begreb mange gange, jeg har egentlig aldrig tænkt over det, så vil jeg synes, det var en fed approach, hvis personen siger, jeg vil egentlig gerne lige forstå det lidt bedre. Eller kan vi ikke lige tale lidt om det? Det du taler om, det er at stå i en samtale, hvor at der er en, der anvender et nedsættende ord. Og hvor i du så måske siger, hey, det er ikke i orden at bruge det ord. Hvorefter de så siger, nej, det var ikke sådan ment. Ja. Det er den det er der, hvor jeg bare bliver sådan et, okay, ved du hvad, kan du ikke tage bussen før mig eller efter mig, fordi vi skal i hvert fald ikke tage den sammen. Og så kan man sige, er det ikke også lidt fordomsfuldt? Er det ikke også sådan lidt? Og det er derfor, jeg siger,
alle har det, men bevidstheden om hvorfor. Jeg ved, at min bevidsthed i hvert fald går på, at jeg orker det ikke mere. Jeg gider simpelthen ikke at appellere til, at samfundsborgere eller vores medmennesker lige selv også hanker lidt op i sig selv og siger, hey, jeg bruger et udtryk, jeg siger noget, men altså, jeg har sgu ikke tænkt så meget over det. Men og så derefter den der evne til at egentlig ikke at kunne sådan tage ansvar for, at hvis et andet menneske så bliver stødt af det, at egentlig så tage ansvar for det, og egentlig beklage det. Eller sige, det var ikke en mening, eller det må sgu undskyld. På en rigtig måde. Fordi det er sådan, vi lærer hinanden at kende. Det er også sådan, vi får rykket noget ved os selv. Og den proces, der går langt imellem, gør det? Jeg bliver næsten sådan lidt, jeg skulle til at sige, den er ikke eksisterende, og så lyder jeg jo rimelig kynisk og pessimistisk og meget deterministisk. Så jeg tillader mig så at sige... lettere fordomsfuld. Lettere fordomsfuld. Så jeg tænker, jeg vil sige, jeg synes i hvert fald, der er plads til, at den kan få lov til at leve lidt mere. Ja, fuldstændig. Fordi ellers så kan det være, at vi igen måske ikke om et år igen tager nogle begreber op, men så kan vi sidde og så kan vi sige, nu er der altså kommet et nyt begreb. Begreber kan komme, men jeg synes helt klart, at alle har et ansvar for at fucking sætte sig ned og finde ud af, hvorfor bruger jeg det ord, og hvad mener jeg med det. Ja, fordi man kan sige, lige netop det ord, som vi lidt har fokus på i dag, ikke? Jeg synes nemlig, at jeg tænker sådan over, sådan, okay, det er et nedsættende ord, der er proppet ind i et racistisk ord. Altså, det er jo sådan dobbelt op, ikke? Jo, men... Fordi man kan så sige, hvis vi så breaker den ned, ikke? Så er det jo igen... det er da bare happy hour. Jamen, det er da happy hour. Jo, men det er det der med, okay, så skal man sige, at det er enker, fordi igen, definitionen af, hvad ordet betyder, ikke? Så går vi over i, så kan jeg da også sige sådan, okay, det er da også rimelig fastlåst, hvordan det er, at man så siger, sådan som etniske, indvandrer, eller hvad fanden står der, ikke? Den sidste. Hvis du propper ordet indvandrer ind, så tror jeg lige, vi skal stoppe podcasten, og så starter vi for. Det er fordi, der står, det er fordi, det du vil hen til, det er... det er den sidste del. Jeg ved det godt, ikke? Det er en etnisk dansker, der forsøger at efterligne en dansker af anden etnisk baggrund. Godt. Så deri, ikke? Ja. Så er vi allerede med i den danske ordbog, til egentlig at lave en kassetænkning af, hvad vi, igen fordommene, hvad tænker vi er en, dansk anden etnisk person. Ja. Ikke? Fordi allerede der, men det er da fedt, men Charlotte, det giver jo rigtig god mening, fordi det du siger, ikke, den samtale, som vi ligesom refererer, den kom så jo også af det visuelle, udseendsmæssigt. Lige præcis. Altså, og det er jo faktisk en vigtig detalje, den forforståelse. Definitionen er med til at diskriminere, ikke? Jo, men Musse, nu er det jo bare lige for at sige, det er jo for at egentlig belyst, at samtalen opstod jo netop af, at der var noget visuelt. Ja. Altså noget med nogle hudfarver. Ej, jeg ved ikke med dig, men jeg blev paf. Ja, men nu har vi jo fortalt, at vi er blevet paf. Vi kan jo ikke blive ved med at være paf. Vi bliver nødt til at på en eller anden måde Jo, det er vel også derfor, vi har samtalen. Vi har fucking samtale, men jeg synes da bare, det er en fed pointe. Fordi det er det, jeg snakker om, når jeg nogle gange, når jeg sidder med dig, hvor jeg siger, jeg er visuelt menneske. Det har jeg sagt til dig mange gange. Det er du. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt måske lige at forklare, hvad jeg mener med visuel, og så det her med, hvilken fordom man kan have i at være visuel. Fordi i dag eksisterer det jo simpelthen så gennemsyret. Altså vi har jo stadigvæk sørgeligt nok det her med, at når vi visuelt ser en, der har et bestemt udseende, en bestemt hudfarve, en bestemt måde at udtrykke sig på, så laver vi partout en fordom, en forforståelse eller en forudindtagethed. Ja. Og du sagde jo meget fint før, vi har dem jo alle sammen. Ja. En pointe er bare, og det var det, fordi du sagde, en forforståelse, ikke? Ja. Den har noget historisk betinget. Ja. En fordom er ikke nødvendigvis historisk betinget. Nej. En forudindtagethed har ikke nødvendigvis noget historisk betinget. Det danner vi af vores levede erfaringer.
af hvad vi hører, hvad vi ser, eller hvad vi oplever, eller hvad vi læser, eller hvad vi får fortalt. Den er selvfølgelig også historisk betinget alligevel, ikke? Den er jo historisk betinget, fordi så kommer vi over igen, hvis vi tager bare det klassiske, at vi mennesker findes i forskellige hudfarver. Ja. Wow. Wow. Jeg vil sige, det her, det er mindblowing, ikke? Jo. Og, nej, er det rigtigt? Det er det, jeg siger til dig. Nej. Og når den sådan bliver holdt i ave hele tiden, at man, og det er jo derfor, jeg synes, det var lidt sjovt, du sagde perker, eller så sagde du indvandrer. Altså, det er jo ikke fordi, altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, man kan jo sige, man kan jo gå helt tilbage til, at så hvis vi holder i den genre, så kan vi sige, så hedder det gæstearbejder. Ja. Så tror jeg, hvis nok det hed Mohammedaner, Mogens Glistrup, ikke? Jo. Og så var det så indvandrere, og så var det første generations indvandrere, anden generations indvandrere, tredje generations indvandrere. Jeg ved ikke, om der er en fjerde og en femte generation, altså om vi bliver ved. Ja. Og så er vi nået til, det hedder en anden etnisk baggrund. Ja. Ikke? Nu er det etniciteten. Jo, men du skal jo ikke tage fejl af, at du har jeg menes korrekt, du har en fucking statsminister, der siger indvandrerdreng. Det har vi, ja. Er vi enige om det? Det har vi. Ellers så har jeg skulle lige tabt sutten, om min hukommelse den er røget. Jeg mener hun... Det nyder de i hvert fald at snakke om på Borgen. Ja, og jeg bliver så ked af det nu, når vi taler om det her med en lav IQ, eller det her med at have et eller andet sådan, at lige vide, hvad er det for nogle begreber, vi bruger, og hvad er det så medfører. Du sagde selv, at vores sprog skaber os, og danner os og former os. Ja. Jeg synes sgu, det er lidt ærgerligt, at vores statsminister faktisk anvender begrebet indvandrerdrenge. Det er sgu en meget smuk, bred skare. For hvad? Men jeg vil våge den påstand. Hvor mange tror du, der reflekterer over det begreb? Og jeg vil sige... Jeg faktisk ikke sagde ikke, hvad det var, jeg vil våge. Nu når jeg sådan tænker over, jeg siger, jeg vil våge den påstand, og så siger jeg, hvor mange tror du, der reflekterer over det? At statsministeren anvender begrebet indvandrer. Hun er alligevel omringet, jeg tænker, hun må være omringet af mange kloge mennesker, som laver hendes taler. Enten er der en spindoktor, der skal fyres, eller også er det sådan, at det bliver jo et politisk spil. For helvede. Så. Nej, hvad var det så? Nu kommer den. Jeg er fandme meget glad for den store danske, ikke? Ja. Fordi det var noget med, at det tjener ofte at fastholde et etableret magtsystem. Ja. Så giver det jo mening. Det gør det nemlig. Så vi fastholder bare hinanden. Ja. Altså, og så kan man sige, det er jo positivt, kan man sige. For nu er det jo Mette, vi tager, men i hvert fald rigtig mange politikere, der anvender de termer, ikke? Ja. Så det er jo positivt for deres politiske agenda, at de er med til at fastholde, hvad kan man sige, det ord, og det nedsættende ord, og den diskrimination, det kommer med sig, for så at holde på den magt. Ja. Ikke? Fordi at man kan sige, hvis de pludselig, nu må jeg sige, taler ordentligt, eller måske faktisk ikke er draget af magtliderlighed, ja, jeg bruger det ord, så kunne det jo faktisk være, at vi kunne være medskabende til at ændre det danske sprog. Fordi jeg tænker også det her med, det siger du også mange gange, det her med, hey, vi er kulturbærere. Jeg tænker kraftigt, hvis der er nogen, der er kulturbærere i det her samfund, så er det dem, der sidder på Borgen. Ja, jeg er meget men man kan sige, det tjener jo et formål. Ikke? Jo. Det tjener et magtforhold, eller magtformål, kan man sige. Ikke? Du har fuldstændig ret. Så, for mig ikke også. Så jeg bliver sgu lidt stille, men eller jeg bliver måske lidt bekymret. Det er nok fordi, at vi to har snakket et par gange om det her med det her begreb, der hedder frihed. Ja. Og det her med, hvordan man selv kan opleve sig selv som værende et frit menneske. Eller forståelsen af, hvad frihed er for det enkelte menneske. Ja. Hvor jeg så kommer til at tænke over, at hvis jeg skal tage udgangspunkt i det her, så tænker jeg, måske ikke kun det her begreb, altså plastikperker, men mange begreber, så kan man sige, så er vi jo som samfund afhængige af, hvordan andre ser på en. Ja. Jeg våger den påstand, hvor jeg så nu sætter jeg lidt på kanten, at min frihed, eller din frihed,
er betinget af, hvordan andre ser på dig, oplever dig og forstår dig. Ja. Men hvis man ikke taler med dig, og ikke finder ud af, hvem du er, og ikke har et kendskab til dig, så anvender man den her forforståelse, eller en forudindtagethed, eller en fordomsfuld tilgang. Ja. Og deri begrænser man faktisk andres frihed. Ja. Men hjælp mig lige en gang. Er det ikke noget med, at vi har retten til at være frie i Danmark? Eller retten til at ytre sig selv, den har vi i hvert fald, ikke? Ja, men den her frihedsforståelse, jeg må gøre, hvad der passer mig, eller i hvert fald udtrykke mig, som jeg vil. Men jeg kan jo gøre hvad som helst, hvis det historiske perspektiv, eller de her fordomme, eller de her forforståelser, eller de her forudindtagethed, det fastholder en. Ja. Så er det jo lidt lige meget, ikke? Jo. Altså, så kan jeg jo godt sidde i den her baghave og sige, at jeg føler mig som et frit menneske. Ja. Og jeg skal ikke defineres ud fra hverken hudfarve, eller alder, eller seksualitet, eller race, eller hvad det nu var, man kunne have en fordom omkring. Ikke? Jo, og så vil jeg så sige, at når du så siger, hey, så den er betinget af, hvordan andre mennesker ser en. Ikke? Så tænker jeg også bare, at det har vi jo også snakket om ret ofte, det her med, man er noget kvæg hinanden. Ikke? Men man er jo ikke man er jo ikke udviklet menneske eller blevet til den man er, uden andre mennesker har påvirket en. Ikke? Ja. Og så har det sådan lidt, fordi det er interessant det du siger med, at jamen, så er min frihed betinget af, hvordan mennesker jeg møder på min vej anskuer mig, ser mig eller dømmer mig på forhånd. Ikke? Ja. Deri så tænker jeg både der er en appel til egentlig at være nysgerrig på andre mennesker og ikke dømme på forhånd. Så vil jeg så også bare sige, at der ligger et sådan privilegie, underliggende privilegie for de mennesker, som så har muligheden for at afvise de fordomme, eller afvise den forudindtagethed, eller den dømmelse, der ligger på ens person. Altså hvis du faktisk er der, hvor du siger, hey, jamen det er fint, jeg er grounded nok i mig selv, eller jeg ved godt, hvem jeg er, og jeg er ikke noget på baggrund af en eller nogen, som faktisk dømmer mig på forhånd. Deri, så synes jeg også, at det er egentlig et ret vigtigt emne at tale om, at for eksempel, nu siger jeg, sådan nogle privilegerede røvhuller som os to, som egentlig har muligheden for faktisk, nu siger jeg kan for eksempel gå til dig, som min veninde for eksempel, og min partner, og så sige, hey, jeg har oplevet det her. Ikke? Og så faktisk sige, jamen, nu skal du høre, det skal du ikke tage dig af, hjerte. Men jeg tænker bare, at de mennesker, som så står i positioner, hvor man ikke har den, nu siger jeg, mulighed for at afvise de fordomme, som man får kastet i hovedet, så er det jo der, hvor man siger, hey, så er det en selvopfyldende profeti. Så hvis man er underlagt nogle vilkår, eller er i, nu siger jeg, et sted, hvor det ikke er en mulighed at faktisk afvise, fordi man enten så falder uden for fællesskabet, eller så ikke ved, hvem er jeg så som person. Så jeg tror også, der ligger et stort privilegie i at kunne både tale om, at min frihed bliver så begrænset, men jeg kan så gøre noget ved det, eller måske arbejde for, at vi kan ændre det, kontra dem, som måske tænker, men ved du hvad, jeg er den, jeg nu engang er, fordi det har jeg fået fortalt hele mit liv. Og det synes jeg, at det er den sørgelige bagside af det, som du taler om, når du siger, at vi er, altså vores frihed er begrænset af, hvordan andre mennesker anskuer ikke. Det synes jeg er det mest sørgelige ved hele samtalen. Det er det også. Fordi så kan man sidde her og have en, nu siger en, som du nogle gange siger, en kognitiv samtale om det, men egentlig, så hvis man ikke lige reflekterer over, hvad det så betyder for andre mennesker, måske bare en selv, så synes jeg, at det bliver en ret tung og trist og er næsten ikke sådan ord for, hvad det egentlig betyder så for de mennesker, som så står i de situationer og positioner i samfundet. Ikke?
Og så sidder der så sidder der en luder af en statsminister. Nej, det sagde du ikke. Det sagde jeg i hvert fald. Det er bare for at sige... Det var nok en fordom. Det er det i hvert fald. Men det er de ringe i vandet, som hun sender ud i samfundet. Det er de ringe i vandet, som den store danske ordbog sender ud i verden, når de anvender og anerkender et ord som plastikpærk. For helvede. Ja, jeg synes, det bliver tungt. Men jeg synes også, jeg synes egentlig, det er meget fedt, at vi tager den her samtale. Ja. Fordi at, jeg synes både vores lytter og ser, der håber jeg virkelig, at om ikke andet, at de tænker over det selv. Ja. Og det handler ikke om at være enige eller uenige om det, vi har talt om. Man tænker lidt over det. Ja. Tænker i hvert fald over, hvordan man anvender nogle begreber. Og hvordan man egentlig tænker over, at man har magten. Vi hver især har magten til at give et andet menneske frihed. Ja, og som du også ofte siger faktisk, det her med at ture sig i at være kritisk på sig selv. Ja. Og ture sig i at reflektere over, at man måske i sin vej og igennem livet har gjort andre mennesker kede af det. Ja, men jeg prøvede faktisk på at sige, at hvis det var, man kunne vente til at sige, at ved at man tænker lidt over, hvad man siger, og hvordan man definerer nogen, kan være medskabende til, og det synes jeg er en fornem og mulighed at få. Absolut. At kunne være medskabende til at skabe frihed for andre mennesker. Ja. Det synes jeg er... det synes jeg skulle være gaven i. Ja. At tænke, at vi alle har den her fordom. Ja. Vi har alle den her forforståelse. Vi har alle den her forindtagethed. Men hvis vi er bevidste om den, så kan vi anvende den positivt til at gøre andre mennesker frie. Og jeg tror, at vi alle sammen, og nu taler jeg ikke kun om vores seere eller lytter, jeg tror, alle mennesker, ikke kun i Danmark, men sådan globalt. Worldwide. Ja. Ønsker en følelse af at føle sig fri til at kunne definere sig selv. Ja. Fri til at kunne opleve sig selv ud fra sådan et åbensindet og nysgerrigt aspekt. Ja. Og jeg synes håber, jeg faktisk er en dejlig positiv. Er det ikke? Altså, hvad kan man sige? Sådan tænk en gave, vi kan give hinanden hver dag. Ja. Ved faktisk at have samtalen om, hvad det gør. Ja. Det synes jeg faktisk. Og hvad fordomme kan bidrage til. Ja. Det synes jeg. Fordi som vi startede med at sige, vi ved jo ikke, hvad vores lyttere havde tænkt om, hvad vi var for nogen. Nej, ser hun sådan ud? Ja, ikke? Ej, okay. Præcis. Så det kan være, at vi har levet op til noget, eller vi har brist til noget. Men jeg håber et eller andet sted, at budskabet omkring det her med, at lad nu være. Ja. Hvis du ikke er klar over, og hvis du er klar over det, så tag ansvaret for, at du faktisk er nedsættende i din udtryksform. Og du er derhen, hvor jeg tillader mig at diskriminere nogen, eller stigmatisere nogen. Ja. Fordi i dag har vi taget plastikpærker. Det kunne lige så godt have været noget nedsættende omkring andre menneskers seksualitet. Ja. Det kunne have været noget nedsættende i forhold til andre menneskers lige præcis kønsoplevelse eller forståelse af sig selv. Ja. Og det foregår på daglig basis. Ja. Eller kroppe, eller handicap, psykiske problematikker. Der er you name så it. meget. You name it. Ja. Ikke? Ja. Så der synes jeg faktisk, at jeg er lidt stolt over, at vi faktisk har valgt et emne i dag. Efter over et år. Ja. Som egentlig, Charles har noget, vi er sgu optimistiske i dag. Ja. vi, selvom vi er en samfundskritisk podcast, så har vi alligevel sagt, hey, hallo, der er håb.
Og hvis vi gider, jeg hvis vi vil sige, gider, jeg vil sige, alle sammen. det understøtter jo egentlig også det, at man er samfundskritisk. Så skal man jo helst, det kan jo ikke bare være kritisk, og så ikke måske komme med nogle løsninger, eller nogle holdninger til, hvordan vi kan gøre det bedre. Ej, tror du lige vores studietid ind her? Ja. Ej, ved du hvad? Der er jo en grund til, at Baghave Bitches er en samfundskritisk podcast. Det er rigtigt. Vi kan jo ikke bare sidde og bitche, og så ikke komme med nogle det synes opløftende ord omkring, at vi sammen, alle sammen i samfundet, faktisk skal bidrage til, at alle kan være til. Alle kan være frie. Alle kan være frie. Hvad sker der med det? Alle kan være til. Alle kan være frie. Alle kan være til og frie. Ja. Freedom. Ja. Helt ærligt, det er da den fineste gave, man kunne give. Jeg synes, alle skulle allerede nu, jeg ved ikke, spare sammen, eller måske dyrke ordbogen lidt, og så give det som julegave til dem, de holder af, og også til dem, som de ikke holder af. Ja. Måske vi skal tjekke op på det ved juletid, og høre, om folk fik givet den julegave. Det tror jeg. Jeg tror faktisk på det. Ja. Eller så er jeg måske bare lidt... Jeg tror, jeg er i mit gode hjørne i dag. Du er i dit gode hjørne? Ej, du gør det. Det sker. Det kom så. Hold da op. Altså, som du også ofte har sagt, hey, der sker jo ikke nogen ændringer. Og man kan ikke tale om, at der ikke sker forandringer. Medmindre man så faktisk tager sig selv i hanke, og så forsøger at lave forandring selv. Enig. Jeg hader mennesker, der sidder og taler om, at der skal ske noget, Skal vi så gøre noget? Ikke rigtigt, vel? Den hader du næsten lige så meget, som hvis folk ikke ved, hvilke ord det er, de anvender. Ja. Fordi jeg hader det der med, at intentionerne er der, men handling. Hallo? Er du der? Det ved jeg Hvor er du? Ej, var du der? Nej, ikke rigtigt, vel? Ikke rigtigt. Men jeg synes bare, vi skulle gøre noget, ikke også? Ja. Men altså, jeg kan ikke rigtigt, fordi jeg er optaget helt næste uge. Min store tog gør ondt. Ja, det ved jeg sgu ikke noget, men det overgår jeg ikke. Nej. Så, medmindre at man ungner det. Som jeg siger, vedkender og siger, ved du hvad, jeg er rigtig god til at komme i idéer, men jeg er begrænset på at handle på det. Ja. Så har jeg respekt for det. Ja. Men at vedkende sig det. Ja. Men det der, sådan noget manipulerende, snigende lort der bare sådan, jeg synes bare, vi skal leve i en bedre verden. Jeg kan bare ikke i morgen. Nej. Jeg magter det. Vi starter på mandag, ikke? Ja, og så kom mandag aldrig, fordi så var det, men lige pludselig, det ved jeg ikke. Hver dag. Ej, men altså. Ja, fuldstændig. Ja. Nej. Jeg synes faktisk, jeg ved ikke med dig, og det er jo fordi, vi har lavet den der aftale om, at jeg ved ikke, nu var vi så optaget i, hey, hello, vi skulle ligesom, du ved, være visuelle, ikke? Men jeg ved ikke, hvad klokken er. Men jeg synes faktisk, det er et godt sted at slutte. Det synes jeg også. Jeg synes faktisk, vi har lagt noget op til debat. Ja. Også ved seere og lyttere. Ja. Og også fremadrettet for os selv. Ja. Og de kan jo skrive ind på Baghavesnak, ikke? Jo. Er det ikke der? Jo, vi kan jo både, altså vi er stadig på Facebook som Baghavesnak, og vi er også på LinkedIn som Baghave Bitches. Ja. Og vi har jo også vores hjemmeside baghavebitches.dk. Så der er rig mulighed for at skrive eller kommentere. Og vi er selvfølgelig også på Instagram. Ja. Og nu hvor vi begynder at videofilme, så kommer vi sgu også på TikTok. Ja. Så der er rig mulighed for at reflektere og komme med ens holdning til os. Og vi vil gøre vores fornemste, og ikke at være fordomsfulde. Ja. Og have en forforståelse for det, I skriver. Ja. Eller være forudtaget. Yes. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Vi vil prøve at give noget frihed ud der. Ja. Jamen altså, så... så er vi jo ind til det, vi plejer at sige, når vi slutter af. Og plejer godt på det punkt. Ja, ikke? Jo. Jamen, så fuck da. Jamen, fuck da.